Vi i Radikale Venstre støtter op om tilvalgsordningen, som skal til folkeafstemning den 3. december. Vi mener, at afskaffelsen af retsforbeholdet vil styrke det danske medlemskab af EU. Den bedste løsning er den fælles løsning, og vi mener, at vi får det bedste og den største indflydelse ved at stemme ja. Vi mener, at vi bør bidrage til fælles løsninger gennem den indflydelse. Vi har mange argumenter for, hvorfor et ja er den rigtige løsning, og vi har valgt at fremhæve 3 forskellige. Vi synes, det er rigtig vigtigt, at danskerne bliver medlem af Europol, som er det europæiske politisamarbejde, og det bliver et overstatsligt samarbejde fra 1. januar 2016, og derfor er vi nødt til at få den her tilvalgsordning for at kunne være med der. Man kan få en parallelaftale, men det kan tage mange år for den igennem, før den går igennem, måske efter år 2020, og vi mener, det er vigtigt. Vores andet punkt er virksomhedsforbedringer. Virksomheder nyder godt af den frie bevægelighed og det frie Europa. Det er vigtigt at have et godt samvær på tværs af grænserne. Den frie bevægelighed skal ikke kun fungere for mennesker, men også for varer og virksomheder, hvilket tilpasningsordningen vil hjælpe os til. For eksempel nethandel, som vi flittigt bruger her i Danmark. Det vil fremover blive meget lettere at handle udenlandske europæiske varer, da vi får bedre reklamationsret, og dette vil ske meget hurtigere, end det gør nu. Så har vi vores sidste punkt, som er kriminalitet. Vi ønsker at skabe de sværeste rammer for at være kriminel i Danmark. Både for mulighed for danske kriminelle i udlandet og for udlandske kriminelle i Danmark. Kriminaliteten i Europa er blevet betydeligt mere organiseret, hvilket gør det sværere at samarbejde på tværs af grænserne, medmindre vi siger ja til en tilpasningsordning. Så alene med at bekæmpe denne grænseoverskridende kriminalitet, og derfor mener vi, at vi skal være en del af fællesskabet. Enkelte danskere, for dansk politi og for danske virksomheder. For os er det et ja til Europa, et ja til tryghed og et ja til øget dansk indflydelse. Og sådan derom. Jamen, det var det, jeg gjorde.